Jeg har YouTube. Jeg har fået den her tjeneste. Jeg synes, det er en unboxing, det her. Jeg fik i går. Den original. Ja. Det er sådan knapper her. Ja, så. Det er sådan en ting, jeg kan. Hvis du tager til Grønland eller et andet sted hen, så har jeg jo internet. På min MacBook og min computer og alt det der. Så det har jeg på min telefon. Så hvis jeg brugte min 3G og alt det der, så ja, så bare væk, så har jeg bare det her nu. Så har jeg, så den ser ud på den. Ja, tændt. Det er fuld ved det mange, så det er deres, det er ikke tændt, så den er tændt. Sådan en lille, og de forklarer det her mærke her. Huawei, der står kanskje, jeg kan ikke se det, fordi jeg er udenfor. Jeg kan ikke se det mere. Det er Huawei, ja. Ej, jeg har lyst til at stoppe den. Og det gider jeg så ikke. Jeg har lyst til at flette der, men jeg er sådan for mig ikke. Nu. Ja. Ja, den er fucking vild. Og det er en vild en, så jeg kan bare gå med den, så den er på 4 sekunder. 12 sekunder. Har den i nakken. Hold nu der. Tryk kurs, plug den. Jeg kan også bruge den sådan, jeg har ja. Den her. Det kan også bruges til kamera. Jeg har sådan bare sådan en kamera. Så hvis jeg knap her, så går jeg væk, så slutter den video. Jeg lige gøre det, så slutter den til video. Jeg slutter den. Nej, så er ikke lige med i dag. Jamen, det kommer jeg ikke en unboxing af, fordi jeg fik det for et år siden. Nu har jeg det her. Så kan I se det. Hawaii. Den er lille. Det er kun 5 cm. Måske 10 cm bred. Så lang, altså. Lang og 5 cm. Måske, ja, jeg ved det ikke lige. Jeg tror, og mobile Wi-Fi. Huawei, hvad nu det hedder. Det er magt der. Ja. Tak fordi I gad så med. Og ja, er ikke det. Ja. Kan jeg se, jeg bor sgu fandme i lejlighed. Hæ? Jeg bor sgu i lejlighed. Jeg bor i lejlighed også. Ja. Sis.